Har du undret dig over betonklodsen, der lige nu bygges foran SDU? Det er starten på SDU's fremtid som iværksætteruniversitet. Bygningen kommer nemlig til at huse omkring 25 kontorpladser til studerende, der går med en lille iværksætter i maven. Andreas Tisson er en af dem, der har startet virksomhed og fået en kontorplads. Vi har fået de her nye kontorer på Forskerparken, hvor vi føler os meget privilegerede først og fremmest, fordi det er meget, meget luksus, og det har været... Det har været meget stort for vores virksomhed nu at kunne få et fast kontor. Og det er vigtigt, at de studerende får mulighed for at udleve iværksætterdrømmen, mener prorektor Bjarne Gråbæk Sørensen. De får mulighed for at gå ud og lave nye projekter, og de går ud og skaber sit eget job, i stedet for at skal ansættes. Men fremtidige arbejdspladser er ikke det eneste, SDU får ud af projektet. Vi får det ud af det, at vi får udviklet de talenter, som der er inden for iværksætteri blandt vores studerende. Og der er faktisk mange, der har interesse i at lave iværksætteri, i gang sætte nye ting. Og vi vil gerne være talenternes universitet, også inden for iværksætteri. Samme interesse for kontorpladser har Jan Bentsen oplevet. Han er afdelingsleder ved IDEA, som driver den nye forskerpark. Efterspørgselen har været ret stor i de seneste år. Vi har faktisk været i kontakt med 80-90 teams af forskellige iværksættere, som har været i gang med at starte noget op. Andreas er en af dem, der henvendte sig. Der ligger mange aspekter i det her med at få et sted, hvor man kan være. At man nu kan adskille, hvornår er det, jeg studerer, og hvornår er det, jeg arbejder med mit firma. Og der er både det her med, at du har nogle et inspirerende miljø, hvor du har for det første et kontor at sidde ved, men også bare, du har en hel masse andre iværksættere med samme... Måske nogen, der er foran dig, måske nogen, der er lidt ikke så langt henne i processen. Og her kan man så bidrage til hinanden. Men det kræver mere end en god idé at få en plads i den nye forskerpark. Jamen, de skal først og fremmest komme med en idé og have beskrevet deres forretningsmodel. Men efterhånden, som der bliver pres på pladserne, så vil vi prioritere dem, der har ambitioner om at skabe mere end bare et job til sig selv, og som også vil skabe arbejdspladser for andre. Virksomheder, som kan blive en succes, kommer altså først i køen til en kontorplads. Men kan de blomstrende virksomheder få de nystartede iværksættere til at droppe universitetet? Vi anbefaler nu vores studerende at færdiggøre deres uddannelse. Det giver en vis sikkerhed for fremtiden. Man er bedre stillet, hvis man kommer med en fuld færdig uddannelse. Men der kan selvfølgelig være tilfælde, hvor det giver mening for den studerende at forfølge det spor, man er begyndt på med sit iværksætteriprojekt. En studie, det har vi fundet ud af i hvert fald, det bidrager rigtig, rigtig meget til det, vi egentlig laver i vores firma. Så at vælge at prioritere det fra, det vil også være rigtig, rigtig ærgerligt, for så går vi glip af en masse læring. Færdiggør du din uddannelse? Jeg vil sige, jeg tror, min mor bliver ked af, hvis jeg ikke færdiggør min uddannelse. Jeg mangler et år, så kan jeg kalde mig kandidat i idræt og sundhed. Så det har jeg altid godt kunne tænke mig, og det har jeg selvfølgelig tænkt mig at fortsætte. Forskerparken vil være klar til brug 1. september 2015. Beton TV!